før, har vi ikke det? Det tror jeg ikke. Hvor er det, du tror, vi har mødt hinanden? Jamen, i din lejlighed. Kan du huske det? Nej, det kan jeg ikke. Er du sikker? Ja, det er selvfølgelig det. Jeg er der lige nu, faktisk. Jamen, i din lejlighed. Hvad mener du? Du er hvor lige nu? I din lejlighed. Det er fandme sindssygt, mand. Jeg skal ringe til din kone. Jeg tager min telefon, ring til din kone. Ja, jeg trykker hendes nummer. Det kan du bare gøre. Jeg sagde jo til det, jeg var her. Men det troede du ikke på, jo. Hvordan gjorde du det? Det er det, du kan spørge mig om. Hvordan er du kommet i min lejlighed? Ja, du inviterede mig der. Jeg tænkte på værende grund i lejligheden, hvor jeg ikke er blevet inviteret ind. Hvem er du? Jamen, det der... Jamen, det er Henning Jebsen. Det er Henning Jebsen. Giv mig lige min telefon tilbage. Det er meget hyggeligt lige at præsentere sig for hinanden på den måde.